spændingen ved spillet. Det er det, BetSafe handler om. Er du klar? Lige nu kan du få dit første indskud fordoblet, så du får dobbelt så meget live-bet-spænding på Rungsteds kampe. BetSafe. In it to win it. Olof, tillykke med 5-2 over Herning. Det var som om, der kom noget forløsning. De mål, der ikke er faldet i de senere kampe, de faldt i dag. Ja, vi fik mål fra nogle af de spillere, vi kan man sige, savnede lidt mål fra. Fra Aquino, fra Jørgen Andersen, Jonas Rønberg, scorede fra en kamp i træk nu. Vi fik også noget af det trafik for en mål, som vi havde i Aalborg, men for eksempel ikke rigtig havde mod Gentofte, hvor vi på trods af, at vi ikke havde den trafik, skabt rigtig mange chancer. Men der var lige sådan den kant mere i spillet, lidt en ekstra drive, som vi også havde mod Esbjerg. Hvorfor kommer det i sådan en kamp her, Tom? Jamen, jeg tror, at der klart kom en trodsreaktion efter indsatsen i Aalborg. Så det, og sådan skal det være. Men det er noget, vi kan forvente at se lidt mere, eller er det først, når der kommer en trodsreaktion? Nej, jeg synes jo, at vi, når vi kigger på det sådan lidt større billede, vi har spillet godt i Herlev, vi spillede godt hjemme mod Esbjerg, vi spillede godt hjemme mod Gentofte, så spillede vi ikke så god en kamp i Aalborg, så spillede vi godt i dag. Jeg spillede godt i 4 af de sidste 5 kampe, det har ikke givet os alle de point, vi kunne have håbet på, men spillet sammenhængen i spillet, arbejdsindsatsen, viljen til at vinde, går i den rigtige retning. Der er stadigvæk plads til forbedringer, klart, men det bevæger sig i den rigtige retning. Hvis jeg skal pege på en enkelt ting, der lige var åbenlyst derfra, hvor jeg sad, mange dumme udvisninger, eller hvad? Nu ser jeg ikke alle de der, der er nogle af dem, der er nede ved banden, faktisk i vores korte hjørne fra boksen, så der sker et par, faktisk, jeg tror 3 udvisninger, der sker det, og dem kan jeg bestemt ikke se, hvordan foregår. Der kigger jeg mere på, hvilke positioner spillerne har inde på banen, så det skal jeg ikke kunne sige. Hvordan synes du, at spilfordelingen var i kampen? Var du tilfreds med den mængde spil, Rungsted havde overfor ham? Jeg var tilfreds med de 2 første perioder. Jeg synes, det er en af de ting, hvor vi skal blive lidt bedre og kunne håndtere føringen og spille lidt bedre med pucken, når vi skal holde spillet gående. Der synes jeg ikke, vi spillede godt nok de sidste 10 minutter. Kan man forestille sig, at det måske har været lidt et å, der sidder fra de 2 seneste resultater, men så måske kramper lidt gummiarm? Ja, det tror jeg klart, det er. Men vi står der også lidt mod Esbjerg. Vi skal lære at forvalte vores føringer. Det kan vi godt gøre lidt bedre. Tak skal du have.